Blå stillehavshimmel. Bundet fast. Hovedet lige så. Noget bevægede sig på mit ben. Jeg så en menneskeskikkelse. Omkring 3 tommer høj. Omregnet knap 8 centimeter. Han bar bue og pil. Og yderligere omkring 40 stykker fulgte ham. 3-tommerfyren sigtede på min næse. Lad være. Au. De 40 andre lagde også an. Au! Der stod en ved siden af mig. Langrudi Hulsan! Langrudi Hulsan! Gominaks! Jeg befandt mig på ingen måde i nogen behagelig situation, men det er også englænder og fåen, der bevarer en særlig høflig ro. Goddag. Mit navn er Gulliver. Lemuel Gulliver. Hvad er deres navn? Deres navn? Gominaks. Jeg havde været vidt omkring i verden, havde hørt mange sprog, men Gominaks. Selvom jeg kun havde tanke for min frihed, så anstrengte jeg mig tålmodigt, og på et tidspunkt forstod vi faktisk hinanden. Meningen Jesparto, Jetnata Lilliput. Jeg er konge af riget Lilliput. Modra Helkome. Ingen uroligheder. Mi Haltrein Kymel. Er han samarbejdsvillig, ellers garanterer jeg ikke for noget. Pareta Miklum. Lalok. Altså, hvad vil han, fremmede? Devin Tuk. Bringo Simno Devin Tuk. Hvad sker der? Hvad er det, I gør? Hør nu her. Hør nu her, vi må da kunne tale fornuftigt om det hele. Altså, vi kan tale åbent om alt. Hvor fører I mig hen? Deren Gok, Barbertrup. Deren Gok, Barbertrup. Deren Gok, Barbertrup. Deren Gok. I ved, som når myrer slæber en stor fed kålorm hjem til deres tue. Ankommet til byen, læssede man mig af på et kæmpe torv. Deren Gok, Barbertrup. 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 Masser af nysgerrighed havde indfundet sig, og så på, mens man tømte mine lommer.